Hej alle sammen, jeg er et æble. Jeg har ikke nogen næse, men jeg kan godt lide at spise æbler. Øj, hvor er det sjovt. Jamen, så kan jeg også slikke mig selv i næsen og se. Jeg troede lige. Jeg har faktisk ikke nogen næse, hvis I vil synes det. Men jeg fortæller om, at jeg er en spændende pige, som leder efter en gris. Og jeg leder efter mit elskede æble, som jeg kan gnave i. Og jeg leder efter en kæreste. Ja. Så ja. Ikke så meget mere at sige om, og jeg har en stilk. Jeg er sjov. Jeg er en sjov pige, som har 2 øjne og en næse. Og jeg har ikke nogen næse. Og hvis I skal have mig, så skal jeg have 1 krone og 2 øre. I må gerne have 2 øre, hvis 1 krone.